Werder åpnet med et kjempepress, og det tok flere minutter før ballen kom over på Werders banehalvdel. Men etter 10 minutter så ble tyskerne slappere, og Viking kom til enkelte sjanser. Sett under ett var første omgang jevnspilt. Andre omgang startet som den første med et voldsomt press fra Werder, som etter noen minutter falt tilbake og surret med småspill og var lite offensive. Frode Hansen var en av Vikings aller beste, men 15 minutter før full tid måtte han gi seg med lyskestrekk. Men det ble 0-0, og vikinghordene var fornøyde. Vi scorer på en af vores kontringer tidlig i kampen, endda kanskje lidt for tidligt i virkeligheden. Så får de en lang omgang med medvind, hvor de forsøger at udligne, og desværre lykkes de så et par minutter før pause. Det betyder pludselig, at de er videre, og så må vi stresse hele anden omgang. Så får de sig et utroligt heldigt mål, hvor de først har hands på vej op, og så etterpå så bliver den flækket ind fra Odd Arne Espevold, og så bliver det pludselig meget vanskeligt, så skal vi score 2 gange. Vi får 2-2, og vi har et kvarter til at gøre 3-2. Vi har 5-10 situationer i 16-meteren, hvor vi kan score, eller med lidt flaks få den ind. Men den sidste dygtighed, eller det sidste held, det har vi ikke, så det bliver en 2-2. Men havde vi vundet 3-2, så tror jeg ikke, der var nogen, der kunne have sagt noget imod det.